Round one. Kom, vi skal ned og filme. Hej alle sammen, og velkommen til den her brother tag noget. Lad være med det der. Vi har valgt at sætte os herude i det her mega swag location på den her trampolin her. Fordi at det er swag. Og fordi at Max ikke gad at hente nogle stole. Den her video den går ud på, at I skal møde min lillebror, Max. Så har vi fået en hel masse swag spørgsmål inde på Facebook. Det blæser lige nu, mand. F***ing engang 4G ind i min egen have. Hvordan er det at have sådan en klam lillebror, Morten? Den nederen. Er der meget søskende kærlighed mellem jer? Nej. Ja, det skal ligesom være lidt mere uddybende. Nej, det er det ikke. Gæt hinandens livret. Pizza. Ja. Hvor ved du det fra? Nå, men dit det er nok mudder. Nej. Fordi at du er en gris. Nej. Så er dit, jeg ved ikke hvad en ko spiser, græs. Nej. Så ved jeg det sgu da ikke. Pizza. Skulle da ikke have det samme som mig. Gæt hinandens yndlingsdyr. Jeg gætter på at dit yndlingsdyr, det er dig selv, ko. Hvordan ser jeres drømmepige ud? Max han tænder på sådan nogle pigekører. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Damekører. Co-bitches. Min skal have mega mange money og være mega lækker. Sådan så når jeg går ned på casino, så tænker alle sammen, what? En lorteblæst. Fortsæt historien. Du skal fortsætte den her historie, jeg siger nu, okay? Lars han gik ned ad en mørk landevej, og han så lige pludselig et skilt, der var væltet. Og så kom der en dame kørende i en grim bil. Lars så på hende og sagde, du er grim. Damen faldt ned fra et træ. Hun døde. Lars han kom. Kom, hvordan kom? Nå, om din historie den var fandme kedelig, så jeg prøver igen. Lille bitte Max Mønster. Han var meget lonely og havde ingen venner. Og han boede inde i en lille stald med bondemanden sammen med andre 140 kører. Lille Max han prøvede hele tiden på at score de andre kører. Men han var så lonely, at ingen gad at snakke med ham. Kom store Morten Mønster og fik alle køerne. Ja, fordi at jeg havde mega mange money, så jeg kunne bare købe dem. Jeg købte alle køer undtagen dig. Og bundemanden han gad ikke have dig, så han snakkede dig. Hvem har mest swag? Gå derop og lav noget swag. Kig ind i kameraet. Slå den. What the fuck? Hvis det ikke var swag, så ved jeg ikke lige, hvad det var. Ville du helst redde din bror eller dig selv fra en brændende skov? Altså, jeg vil nok redde mig selv. Fordi at, ja, Max skulle alligevel slagtes. Hvem vil du redde? Mig selv. Når jeg ikke gider at redde dig, så skal der ligesom være nogen, der skal redde begge to, ikke? Det skal, du skal ligesom lige prøve at regne det lidt mere ud. Det er ligesom matematisk anlagt. Det var den brother tag, eller hvad f*** det hedder. Hvis I gerne vil se flere videoer med min bror, så like videoen og skriv, hvad vi måske kan lave noget i kommentaren. Det kan være, vi kan finde på at lave en eller anden ko-video med ham, ikke? Det her det er sådan, Max han vil lave en outro. Kom, lav en outro. Like videoen. Yes, Max han bliver aldrig YouTuber. Vi snakkes. Hej. Hej. Yeah! Oh my god, jeg bare får en mega søge. Hvad? Pizza med sådan her. Nej, jeg skal bare lige vise, hvordan.